Så er vi lige tilbage. Så er vi tilbage med mere. Simon spiller jo i Terraria. Så er Simon tilbage med noget mere Terraria. Fuck baby. Fuck. Mor. Oj. Se. Jeg er det skelet, tror jeg? Åh nej, det var kaktus ting. Fuck! What the fuck? Wow. Jeg rager om lidt. No. Ah! Okay. Nu prøver vi den anden vej. Vi er bare totalt glade for, at vi fucking skrev. Prøv ligesom at bygge et imperium. Og det er lidt svært, når du står op på min freaking terrasse. Jeg er ikke slå dig ihjel på en eller anden Nej, det er lidt dejligt. Jeg er ligeglad. Dø. Det er jo spil. Dø i helvede. Det er jo spil. Og i helvede. Så, ja. Med kage. Kanin! Dø! Og ja, så er du live. Ja, mit spyd har totalt Epixeret. Hvad? Dit spid er epixeret. Ja. Det er en trolddom, der hedder Epic. Okay. Bunny! Dø! Faktisk, det var lige hallo, der er noget der. Okay. Jeg er ligeglad. Freaking fucking ligeglad. Jeg gider ikke mere. Nu vil jeg bare slå alt, der bevæger sig ihjel. Undtagen mennesker. Men de er zombier. Så er det jo ikke Hvad så? Ninja! Why that skill? Ninja skill. Vil jeg fortælle dig mig, der er ninja? Ja. Og jeg har molotors. Jeg har prøvet at hoppe over en tank. Ja. Vi prøvede at optage det. Det gik ikke så godt, men det mindste hoppede jeg over tanken og skulle lige rum ind som død. Ja. Og jeg kastede en molitor. På mig. Igen. Så 51. gang ud af 51. Nej. Jo. Det er det, jeg spiller så. Wow. Jeg vil ikke dø. Jeg har shurikens. Så. Okay, det gik pisse godt. Shuriken! Og sukker. Oh fuck, jeg vil ikke dø. Jeg har en boomerang og en bue. Oh fuck, dø i helvede. Dø. Oh nej, dø. Med min bue. Jeg har en boomerang. Boomerang. Jeg sagde det, mand. Det var sgu ninja skills. Bare lille. Men ellers? Det har jeg. Kæft, det var meget godt. Hvad har jeg? Jeg kan bruge stone blocks? Ja. Det var vel en. Hvis jeg ikke har det. Du vil godt hjælpe mig med det terrarie nu. For ellers slår jeg ikke. Vi skal lige være færdige med at optage. Jo. Og så ses vi bare senere. Okay, ved du hvad? Du har ret. Ses senere. Like, subscribe, kommenter. Lad være med at være haters. Og så ses vi senere. Bye bye. Peace!